Hej Morten, nu er vi nået til episode nummer 5 af vores sommerskole, der handler om bogen Personlig Indflydelse, hvor vi jo skal tale om kapitel 4, ja. og kapitlet hedder Giv Gaver, mm. det er jo så selv en gave, at vi skal tale om det her, så meta meta, nu er vi i gang, hvad handler det om? <laughs> meta meta, nu er vi i gang, ja. <laughs> øhm, <clears throat> det handler om det fantastiske begreb reciprocitet. Reciprocitet. Præcis. Klappede jeg den også lige ja. til bæreste række. Ja? <doors> <cuz Aubain> <mówi> ähm, som egentlig blot handler om sådan konceptet om social gældsættelse. Og det lyder så øh, kynisk og forfærdeligt og alt muligt andet, men det betyder egentlig bare, at vi hjælper dem, der hjælper os. Så hvis du har flyttet tre gange for mig, og du sender en sms, så kommer jeg nok også og flytter for dig. Og hvis du har været klokken 6.30 om morgenen, så melder jeg ikke fra, bare fordi det er 6.30 om morgenen. Nej. Og vi talte lidt om i en af de tidligere episoder. I den... udgangspunktet, for der findes jo de der. Vi kender dem alle sammen. <laughs> det... men, men, okay, er det ligge. Ja, det er klart. Det passer ikke på dem. Dem skal nej, man ikke give over. Der er altid undtagelser. Det er fair nok. <laughs> det er fuldstændig rigtigt. Uh, vi talte lidt om det i en af de tidligere episoder, hvor vi talte om den her, den her relation, nogle af os har. En god ven, et, en kæreste, en kone, en mand, whatever. var. Mm hvor man har udvekslet så mange gaver i form af tid og energi og komplimenter, <coughs> identitet, oplevelser, ja. at man helt suspenderer den her bankkonto. Men til at starte med bankkontoen er bankkontoen faktisk en god metafor, <coughs> selvom den lyder lidt kynisk. Ja. Men det betyder egentlig bare, at når du er blevet tre gange på arbejde for at hjælpe mig, så har du givet mig noget, så føler jeg mig jo socialt gældsat for at hjælpe dig, når ja. du spørger mig. Ja. Det er jo ikke det samme, som du blev for at snyde mig sig selv til at blive, det er bare et spørgsmål om, hvem vil jeg hjælpe? Dig eller Bente, som ikke kommer flyttet for mig, som jeg har flyttet for hende fire gange. Ja. Så, som måske kunne sammenlignes med den der jerk. Kom til en jerk. Ja, det taler er rigtigt, om. Ja. Det, det, det er fuldstændig rigtigt. Det er meget ikke-relationsskabende, når man ikke udveksler de ting. Du giver mig en middag, jeg giver dig en middag. Ja. Altså, det, det hele ja. der udvekslingsprincip, som er jo elgammelt mm. og kodet ind igen i vores biologi, at det er sådan, man gebærer dig, det er sådan, man bygger relationer op. Check. Øhm, det er jo, I virkeligheden så er det jo karma, altså det er jo karma police, ja, at jamen. når du står og skal bruge en masse hjælp, hvis du så ikke har hjulpet folk ret meget de seneste par år, så bliver det svært at få noget hjælp. Ja. Og man kender det jo, <coughs> man kender måske for eksempel, at man hører fra en eller anden, man ikke har hørt fra i 15 år, Nå hej, hvordan går det? Jeg tænkte lige på om, fordi de måske har mistet jobbet, eller der er sket andre ting ja. for dem. Og så kan de pludselig bruge dig til noget. Ja, ja, men det er jo ikke for at være kynisk, for det ville jeg også selv gøre, hvis jeg skulle finde et job. Pointen er bare, de står ikke først i køen. Fordi jeg har et liv med tusind andre problemer. Ja. Og det er, fordi folk kommer og beder mig om alle mulige ting. Men jeg skal jo hele tiden prioritere, hvor jeg lægger min tid i forhold til mine børn, i forhold til Gyldendal, i forhold til mig selv. Og det der står først i køen, det er dem, der har hjulpet mig ret meget. Det er super basic, det her, i virkeligheden. Ja. Men det er tilbage til det her med personlig indflydelsesgrundtanken, vi har talt om en par gange, at folk tror, det er argumenter. Det er det ikke. Nej. Det er et spørgsmål om relationen, og relationen bliver bygget af, at vi har investeret noget i hinanden. Og jo længere tid, vi har gjort det, jo stærkere er relationen, og jo lettere er der ud indflydelse på hinanden. Ikke? Og gaver er en måde at få det til at ske. Ja, og gaver, og det skal vi selvfølgelig nok udrulle her, for vi begynder ja. at give nogle eksempler lige om lidt. Gaver skal både forstås som noget fysisk materielt... Der er lavet nogle sådan lidt, efterhånden lidt tvivlsomme studier, men, men tankegangen er god nok, at hvis man for eksempel lægger et stykke chokolade, når man øh, beder om drikkepenge på en restaurant, så ser det ud til, at drikkepengene stiger. Altså den er okay. helt sådan ja. næsten lammetransaktion, at ja, jeg giver ja. dig et stykke kage, du giver mig drikkepenge. Ja, ja. Ikke? Jeg ved ikke, om det fungerer længere. Der er det, lavet nogle i hvert fald indtil det gang. punkt, hvor man bare har vendt sig til chokoladen og tager den for givet, og så må man finde på en ny gave. Må man ikke godt til det? Altså, Præcis. Ja. Og hvis vi skulle tage den lidt over, så kan man sige, at det er jo derfor, at uh, korruptionsregler er så firkantede. Det er jo derfor, folk i kommuner ikke må tage imod gaver. Mm. Det er jo fordi, de tænker jo, eller i hvert fald nogle af dem tænker, jeg, jeg kan sgu da godt få en flaske vin af en eller anden konsulent, som ja. er min gode ven fra folkeskolen. Men der er jo nogle kloge mennesker, der siger, det kan du faktisk ikke, fordi vi spiller på nogle tangenter, som ikke 100% er rationelle. Øh, min far, han er læge, øh, psykiater. Det kan måske forklare en del for lytterne. <laughs> øh, det tager en og, dag. Et, og der er kommet mange regler imens, han har været psykiater. Fordi i gamle dage, der blev han jo... <coughs> Både rundt på hænder og fødder til konferencer i Italien. <laughs> så er det, ja, der. det skal du gøre. Ja. Ja. Konferencer i Italien, ja. som var gaver, eller hvad? Som har betalt af de her søde medicinalvirksomheder, som ja. bare gerne vil have dem ned og lære noget om de nyeste præparater. Ja. Hvilket jeg tror er rigtigt. Jeg tror, det er fuldstændig rigtigt, så... Ja. I Italien, det er plus en, du kan tage din kone med, der væltede ind med whisky, og det var helt vildt, det gaveregn, han fik. Og det er jo fuldstændig væk nu, meget af det. Fordi min far vil jo aldrig sige, at han har udskrevet mere et præparat, fordi han har været i Italien. Altså, har du set den serie, der hedder Dope Sick? Der må være nogen derude, der sidder og tænker på den. Ja. Det er jo skræmmende eksemplet, men så skal vi ikke tænke mere om det. <laughs> Nej, men jeg synes jo, det, er jo, det, det illustrerer synes... meget godt, at man skal bare prøve at holde de der øh, linjer rene i den der verden. Ja. ja. Øh, og det er bare et godt eksempel på, at vi tror at materielle ting er vi for kloge til. Mm. Det er for jeg tager den til at starte med. Ej, ja. jeg giver ikke flere drikke på hvis jeg får ja, ja. chokolade. Jeg er rationelt tænkende menneske. Jeg kan godt selv vurdere øh, og sortere i hvad de præsenterer for mig. Netop. Til den der konference eller hvad det nu er det? Ja, og så er det jo ikke sådan man tænker, fordi jeg har været i Italien med konference, vil jeg nu udskrive Cipramil i stedet for Cipralex. Det er jo ikke sådan hjernen tænker. Er det rigtige medicin? der? Ja, det er det. Okay. Ja, jeg ved ikke om det hedder okay. det mere. Der det, de klart, jeg, jeg var sekretær for min far og skulle sidde Seid. og skrive nogle af. God, hans, så det er ikke, som man tænker. Men vi ved bare, at der er større sådan, adherence til den eh, dagsorden, som folk har givet af en masse ting. Så, okay. så igen, det er derfor, jeg tænker mig at starte ved det firkantede, det materielle, ja. for det tror folk, de får for kloge til. Det er de ikke. Nej. Men det er klart, jeg tror, der er meget større potentiale i andre ting end de materielle ting, og det er også det er super slissigt meget af det. Vi taler om klamometret ja. ja, ja, ja. tidligere. <coughs> klamometret bonger meget hurtigt ud på det der med gaverne, mm. som er fysiske. Så hvad var så med det? Og selvom folk jo vil gå ret langt for merchandise og sådan noget Men vi er i virkeligheden i vi gang med at opbygge et værn her Men ja. vi er også i gang med at lære en teknik, ikke? Så ja. det, det er jo en balance i gang Det er rigtigt, ja. ja Og jeg kan sige dig, at det er at folk, vil rigtig gerne have, at du tager imod ting <coughs> Også når du står ude og møder forskellige facer ude på strålen ja. og sådan nogle ting De vil jo rigtig gerne prøve at se, om de kan nå at give dig et eller andet i hånden Som du tager imod og for, oh, nu, Dagens avis Ja Bum, så får du det op mig Vi taler også om, hvad nu, det hedder, Benjamin Franklin-teknikken Vi talte ja. om den hjemløse det, lige snart der er udveksling mellem mennesker, så bliver ja. du det fanget i noget relation ret hurtigt. Ja. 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 Nå, lad os kigge på nogle af eksemplerne fra, fra Gern. bogen, som er okay. lidt anderledes ja. end chokoladerne og whiskyen og turene til Italien. Det lyder som om min far, han er fuldstændig sjæl. <laughs> Kæmpe pamper. Ja. <laughs> ja. ja. Øhm, så det, det, projekt, jeg synes, er det de sjoveste, fordi det er på mange måder komplet det modsatte, at det er projektet, der har styrket borgerkontakt. Mm. som jeg har skrevet en del om nede i bogen, som i virkeligheden er et forsøg, der stammer fra Holland, ja. hvor man arbejdede på at se, at man kunne både øge tilfredsheden blandt borgerne, men også minimere sagsbehandlingstiden i kommunerne i Holland. Og nu bevæger vi os ind på noget så farligt som offentlige myndigheder, der har borgerkontakt og kontakt med borgere. Det er jo en klassisk disciplin, det her. Ja, præcis. Og det siger også bare noget om, at det ikke bare er et eller andet slise i Det er overalt. Øhm, og det, man kunne se i Holland, det var, at man kunne få nogle rigtig fine resultater, dem kan vi vende tilbage til. Men lang historie kort, så er det jo sådan, nu om dagen, og nu generaliserer jeg voldsomt, fordi jeg har ikke bedt om en byggetilladelse for nylig. Men jeg tror, de fleste borgere vil kende til situationen. Jeg skal lidt andet med kommunen, så jeg udfylder et eller andet og sender det ind, og så sidder jeg og venter lang tid, så tre uger senere, så får jeg et svar tilbage, måske noget sprog, jeg ikke helt forstår, og så altså, kører den ellers frem og tilbage der. Ikke? Jeg er nødt til lige at sige her, det vidste vi ikke, da vi Planlæg den her udsendelse, det er aktuelt for mig, det der. Det okay. er i den grad aktuelt. Så sent som i går fik jeg kommuniké øh, fra, og jeg har simpelthen, øh, altså jeg er gang med, at, med at lægge to lejligheder sammen. Så byggesag i Københavns Kommune. Jeg, jeg kunne snakke i øh, timevis. Ja. Pointen er, at jeg har været nødt til at hyre en rådgiver, som gør det for mig, fordi det er blevet så hjernedødt, det der. Ja, uh, shit. Ja. Uh, yeah. Og er det, fordi du ikke kan forstå det, de sender, eller fordi der er forsinkelser? Eller det, fordi de det er dels, uh, fordi det er svært at forstå, hvad det er for specifikke krav, men så også, fordi de krav, de stiller, jo kræver, at jeg skal kommunikere til dem i et sprog, jeg overhovedet ikke mister. Uh. Altså, hvis jeg skal overbevise dem om, at jeg faktisk ikke uh, udsætter bygningen for brandfare, så skal jeg jo uh, fremlægge en rapport på 70 sider, med ekstremt tunge beregninger, som jo altså kræver, at man er uddannet statiker, certificeret statiker hedder det her. Og det dem eksisterer der en håndfuld i Danmark. Jeg har blevet fortalt en 10-20 stykker, så de kan jo bare trykke deres egen penge, de der mennesker. og og den, det guldæg har Københavns Kommune bare lagt i hænderne på de her mennesker. Ja. nå, det var lige en lille kort Om det første råd her, det er til de unge, hvad med at blive statiker? Hvad end det er, ja. med mig dollars i lortet. Certificeret statiker, du hørte det først her. Tag den uddannelse. Kom nu, for fanden, ja. ja. Alt det der AI, der ja. op. Øhm, så, i stedet for at man har den oplevelse, yes. så prøver man at gøre nogle andre ting i Holland. Og, øh, og, og, og der arbejder man med reciprocitet, og også det, man kan kalde service i virkeligheden. Men i stedet for, at du skal vente to uger på at få et brev tilbage i kanselig som du ikke forstår, mm. så sker der det, at de i Holland er trænet til at tage fat i dig lige med det samme. Okay. Så det vil sige, lad os nu lave det til dansk kontekst, og lad os sige, at jeg hedder Bjarne, og du har en byggesag. Du sætter noget ind til mig, så tager Bjarne sin telefon, og så ringer han til Emil så hurtigt, som han overhovedet kan. Og så siger han, hej det er Bjarne inden for Københavns Kommune. Og allerede der har han jo været generøs. Ja. Allerede der bryder han også en ret voldsom forventning, du har til, hvem sidder inde på kommunen. Fordi det er let og gratis, i. det er bare sådan en masse dumme byråkrater, der er ligeglade med bla, bla, bla ja. ikke? Og det bliver jo kun bekræftet, når man bliver bedt om at præsentere 70-siders lange rapporter. Ikke? Så kan jo. man sidde der med konen derhjemme, og de er også bare så de forstår ikke. Og... Ja. Så det, der sker, det er, at der kommer en helt anden relation. Ja. Ikke? For nu ved du, hvem det er, der sidder og svarer på mails fra nu af. Og Bjarne, han reagerer hurtigt, så der er både en gave i tid og energi. Han ser også dig og din byggesag. Han er interesseret i dig, ikke? Altså, det er simpelthen sådan et genialt eksempel, synes ja. jeg. Og så er de her mennesker så trænet i, i forskellige typer af forhandlingsteknik og optrappende og nedtrappende sprog, og så, videre, så er de rigtig dygtige til at tale med folk også. Okay. Og det, det viser, nu kan vi lige kort ned til at starte med, så kan vi se, om vi kan tale lidt længere bagefter, det er det viser, at når du gør det, jamen, så nedbringer du sagsbehandlingstiden markant. Ja. Fordi man kan starte med at sige, og i så står der det der med de 70 sider, men det er ikke så vigtigt, det jeg bare har brug for, det er bla bla bla. Altså ja. man, kan, man kan arbejde med hinanden, yes. hvor det skrevne ord er så, kan, kan være konfliktoptrappende og regler for at skrive det ene eller det andet. Og så er det øvrigt også blevet trænet i, ifølge den hollandske model, man har gjort det mange steder i Danmark efterfølgende. Ja, jeg har man... så havde tænkt, at det, det hollandske eksempel hedder Manden Bjarne. Det synes jeg var lidt ja. <laughs> ja, Bjarne. Jeg, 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 kan ikke lave det. <laughs> ikke Hvad er <laughs> ja. med det? Ja, øhm, men der bliver de trænet i at slutte med at sige tak. Det synes bare fedt. Ja, det, det, er bare, ja. Næmen, det, er bare, det, er bare, det er bare sådan en del af den tredeling, der er. Æh, så det vil sige, at du, du er proaktiv i ords forstand, ikke som et bullshit-ting på slide. Det vil sige, de, og de ringer til dig. Ja, det er proaktivt. Det, det er noget helt andet at ringe. Der er helt andre muligheder i, at vi bygger en relation med hinanden. Ja. Og du kan lige nå at stille tre spørgsmål, så vi slipper for, at de inde på kommunen jo 100% sidder og tænker, åh oh, Gud, Emil, kom on, Vi har lige sagt, du skulle sende det der. Hvorfor kan du ikke finde noget vedhæft? Ikke? Altså alt det der, ja. der kan være frem og tilbage mellem fagligheder og forskellige Ja. ja. Og det betyder bare, at sagsbehandlingstiden falder drastisk. Og mens jeg husker det, lad os lige tage nogle tal her. Kom med dem. Fra bogen C95. Institutionerne oplevede 20-30% besparelser i tid og penge. I 50% af sagerne blev klageproceduren stanset, fordi man har fat i mange af de der sager, hvor der også er klager frem og tilbage. Klot. De ansattes jobtilfredshed. De ansattes jobtilfredshed. Steg med 20%. Så, så de er for det, fordi de slipper for at blive svinet til på mail. De ja. kan jo faktisk lære, at ham Emil, der sidder og sender korte, tåblige beskeder fra sin iPhone undervejs i toget, han er faktisk super flink. Jeg ja. Og har egentlig styr på sit shit, selvom vi ikke kan læse det i hans mails. Sagsbehandlingstider er blevet nedsat med 20 procent. Borgertilfredsheden steg også med 20 Det er resultaterne fra pilotforsøget i Holland, som man så har fundet, og der er ikke, jeg kender ikke den præcise dokumentation, men man har udrullet det mange steder på hospitaler i Danmark og i kommuner og har fået nogenlunde de samme resultater. Og det er jo fordi, at der er så meget, nu siger vi gavegivning, men der bliver brugt tid, der bliver brugt energi, jeg ser dig, jeg hører dig, og vi kan løse en masse ting. Og nu er vi jo i gang med at hjælpe hinanden, fordi vi ringes ved og kan tale sammen, to ja. mennesker, fra at skal sidde og sende de der skrivelser frem og tilbage med seks ugers ventetid. Ikke? Sen, nu kom du lidt ind på det, for jeg sad, man tænkte, okay, vi råd vi rød et sted hen, hvor at gave i sådan, uh, en firkant og med sløjfer om, der, skal man lige lave et par oversættelser. Ikke? Ja. Men det er en gave den forstand, at der, der, er nogen afsender her, som giver deres tid som gave, giver deres gode intention, giver deres gode vilje, hvad man ja. vil sige. Ikke? Vi kan, et bedre ord er investering. Ikke? Jo. Altså, det er jo også en gave, men det er også, altså, jeg har investeret tid og energi. Jeg har ja. givet dig noget. Det er også det, man siger, for, har du givet noget af dig selv? er jo også det, ja. et, et, et sprog, vi bruger her. Ja. Ikke? Um, og hvis vi går videre til et af de andre eksempler, nu laver jeg min egen, min egen segway, så er der faktisk også ret mange studier, der viser netop det, det med, at give noget af sig selv ja. er en af de bedste måder at skabe en god relation på. Apropos historier, dele noget om personlig historie, måske noget, der har været øh, svært. Ja. Øhm, nu kan vi, det, kan, det, eksempel kan vi jo bruge nu, fordi det her ud, kommer først til sommer. Jeg har frøs hele vejen her, ikke? Tre gange Ja. Stakkel. <laughs> ja. øhm, at Nils Overgaard udkommer med en bog her på Gyldendal. Det gør han. Øhm, og den er udkommet, når det er, I hører det her. Det er en god bog. Mere aldrig nok. Sådan? Korrekt. Ja. ja. Meget anbefalelsesværdig. Øhm, ja. Og på de første fem sider får han sagt alt muligt om, at han har siddet i hasklubber, og han er blevet skilt og alt muligt andet. Og det gør bare, at du med det samme tænker, at det er et rigtigt menneske. Så det er, ikke rigtigt. en eller anden, ja. det er ikke en eller anden show-off, der skal fortælle mig ja. om filosoffer nu. Det er sådan en eller anden, okay, det, det er et rigtigt menneske med, med problemer ligesom mig. Ja, er, ikke? ja øhm, og paradene ryger bare ned. Præcis. Øhm, og han, det, han giver noget af sig selv. Og det er jo en måde at danne en relation med mm. læseren, frem for at være den der ekspert, der sidder og doserer øh, antik filosofi. filosofi, ja, det kan meget hurtigt have modsatte effekt jo ellers. Ikke? Præcis. Og øh, man kan se det i forhandlinger også, at man, øh, hvis, hvis du gerne vil have indrømmelser fra folk, så er det allerbedste, du gør, det er at give en indrømmelse selv. Det er reciprocitet. Jeg giver dig en indrømmelse. Mm. Så når vi mødes dagen efter den forhandling, der er gået fuldstændig hårdknud, så starter vi med at sige, jeg lå lige at tænke over det. Man siger kun ting, der er sande. Man siger kun noget, der er rigtigt. Mm. Så, men, inden jeg faldt i søvn, så, så lød jeg bare og tænkte over, at øh, det, jeg sagde i den der sammenhæng, det var helt i hejder. Det må du undskylde. Det kan jeg godt ja. se nu. det var helt Jeg var bare oppe at køre, og jeg er lidt presset, og det må du undskylde. Så, så har jeg givet dig noget af mig selv. Ja. Og det vil sige... Der er langt større odds for, at du enten med det samme eller senere også vil sige, at jeg kan også godt se, da jeg gjorde det. Nu gør du det i form af en undskyldning. Skal det være det? Nej. Det kan vel bare være en eller anden det kan være hvad som helst, ja. Det som gør... er personligt, ikke? Præcis. Ja. Det er bare, hvis jeg gerne vil have folk, de deler noget af sig selv, så starter med at dele noget ja. af dig selv. Ikke? Ja. Du beskrev og... det også i en af de tidligere episoder med, øh, du skal forsøge at sparke døren ind rundt omkring i øh, den del af Danmark, du ikke selv har vokset op i. Mm -hmm. øh, og du giver noget af dig selv ved at fortælle om din mor og fortælle om dit forhold til stedet og sådan ja, noget. Ja, præcis. Ja. Øhm, så man kan give noget af sig selv. Øhm, og en af grundene til, at jeg nævnte en af de tidligere episoder, hvis folk kan huske det, der talte om det der med, hvad der kendetegner professionelle forhandlere mm. i fem ting. Ja. Og en af dem, nummer fem, det var at dele professionelle følelser. Altså der, hvor man sagde, jeg er simpelthen nervøs over, at vi ikke er kommet længere. Ja. Eller jeg, jeg har en oplevelse af, jeg er jeg har sådan en oplevelse, at jeg blev virkelig skuffet, for jeg troede virkelig, at et eller andet. Ja. Så altså man deler den, de følelser, man har, som er relateret til den professionelle relation. Måske, det er lige, også... Lige på en jeg føler ikke, at jeg sælger nok her. Nej, nej, <laughs> <laughs> Jeg tror, min chef bliver sur. Ja. Jeg er skuffet over, at du ikke fattede det her fuldstændig ja. oplagt, det noget, jeg, jeg sagde i går. Ja. <laughs> øhm, men, men ja. når man gør det, så er der større også for de andre at gøre mm. det. Det er udvekslingsprincippet, det er sådan, vi fungerer. Så det er også et sted, man kan, man kan arbejde med det. Øhm. Jeg har to andre eksempler, jeg også vil nævne. Vi talte jo lige, der tror, der var 18 eksempler nede i... Ja, der er rigeligt med eksempler, og, og altså en lille indvending herfra er, ja, det kan føles lidt overskueligt, at bladre frem til det her kapitel, og så tænke, skal jeg seriøst mestre 18 gavegivningsteknikker, for at kunne bryste mig af at forstå det her? Og der er det svar jo selvfølgelig, det skal man ikke, nej. Nej, dejligt. Okay. Man skal egentlig bare være generøs. Det er egentlig det, der er, lad os lige kode yes. det ned. Vær generøs med din tid og energi, selvfølgelig balancere det med dine egne ting, du skal, ja. osv. og så Men bare vær opmærksom på, at det er, det er at spille the long game, ikke? Ja. Det er ved at hjælpe andre. En sideeffekt er, at det er faktisk ret rart ja. at hjælpe ja. folk med, med, at se, hvor glade det bliver. Øhm, men en anden ting, man også kan tænke over, som jeg også arbejder, nu er jeg faktisk kommet lidt væk fra det, men jeg gjorde det faktisk i over et, i næsten et år, prøvede jeg at tænke over det, det er at husk at give komplimenter for det, du tænker. Husk at sige det til folk. Så nu snakker vi lige om, jeg har været til spænding øh, i morges. Ja kæmpe drama omkring eventeliste for... Øh, ja, øj, det, er, det, er, helt det tør vi slet ikke åbne her. Nej, nej, nej. Men øh, så øh, et eksempel der det, det er en sindssygt god spillinglærer. En virkelig sød øh, ældre kvinde, hvor bare husk at gå op og sige, jeg vil bare lige sige, det er simpelthen kæft for at du god. Og altså, bare gå, altså gør det til en vane, at give de komplimenter, du har ind i hovedet. Jeg vil vede på at du, har, du tænker så mange gode ting om folk, som du aldrig får sagt højt, ja. fordi du enten synes, det er awkward, eller fordi du ikke lige havde tid, eller et eller andet. Men ja. hvis du ser et eller andet fedt, og så altså lige går hen til kollegaen, og oh, siger: Jeg så den der video, det er Ja. Eller et eller andet, jeg okay. tænker lige over. Altså, og hvad er argumentet her? Udover at det er dejligt for folk at få den kompliment, og det styrker relationen, så får du det også en stol bedre selv. Nej, nej, nej. Du, du har ikke brug for flere argumenter. Det styrker relationen, så Okay, altså. bum. Ja, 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 ja. Og det er igen bare for at sige. Det kan jo lyde som om, jeg prøver at gå og sige, at alle folk er virkelig dygtige, fordi så siger de også, at jeg er dygtig. Det er ikke ja, sådan nej, tænkt. Okay. Det er en tilgang til din arbejde. Og vi er jo på at arbejde, når vi taler om personlig indflydelse i den her relation. her. Ja. Så er det at sprede gode, positive ringe i vandet. Det er derfor, jeg kalder det karma. Ikke? Mm. Vi har allerede dokumenteret en masse videnskab, men den tilgang, man skal have, når man møder op på sin arbejdsplads, det er, hvis, du husker, hvis du har noget godt at sige om nogle andre, så husk lige at få det sagt. Det er sikkert. Altså, udover at du skaber god stemning og alt det der pis, så har du også bare skabt en bedre relation. Ja og det kunne da være, at de også kom til dig en dag, hvor du havde det elendigt og sagde, hey, jeg så det, det var pis godt, og så ja. kunne du også være som en sidegevinst, at du fik en lidt bedre dag. Ikke? Klar. Men det er tilbage til den der netværkstanke, hvem har meget magt i samfundet? Da, da jeg lavede bogen, den her underholdt en del med den historie, men lang historie kort, så interviewede jeg et par partiformænd dengang, altså for, for de forskellige partier inde på Christiansborg. Jeg tror også at nærmest ikke, der er nogen af dem tilbage. Men mm. lad, lad, lad det være Tough en anden game. historie. <laughs> andet, ja. Ja. Og så spurgte jeg dem om, hvad kendetegner folk, der har meget magt i det tilfælde, fordi mm. de var politikere. Og så sagde de, at i virkeligheden så handler det basically bare om, hvor mange gange du har reddet de andres røv. Så det er i virkeligheden det, det handler om. Mm. Så når du går ind og skal diskutere forhandling eller forhandle finansloven, så findes der ikke en situation, hvor en på den ene fløj siger noget til den anden på den anden fløj, hvor du siger, nå undskyld, sådan har jeg aldrig tænkt over det, så, så fjerner vi bare topskatten. Jeg har aldrig tænkt over, det, det var en god idé at fjerne topskatten. Ej, hvor du argumenterer godt. Findes ikke. Det, der findes, det er sådan et elaboreret købmandsordning, hvor man sidder og siger, at jeg har brug for at få topskatten ned, fordi ellers bliver jeg henrettet af mine vælgere. Og så siger de andre, det kan du sagtens få, John. At til gengæld, så er jeg så nødt til på kontanthjælpen, der er du nødt til at komme mig i møde her. Altså, man sidder bare og udveksler ting. Ja. Og der er det nemlig nogle af de situationer, man kan sige, og der er de jo iskolde dem der, ikke? De kan sige, you owe me. Du ja. skylder mig. Jeg stod herude for fire år siden og tog en kæmpe røffel. Og sådan synes jeg jo ikke, at vores dagligdag skal være. Men min pointe er bare, at som en anden sidegevinst, de mennesker, der har meget indflydelse og sidder på mange steder på toppen af samfundet, det er folk, der har hjulpet andre så mange gange, at de også har nogle tjenester i hånden, hvis du gerne vil gå den lidt mere kyniske vej. Ja, okay. Så det er på alle niveauer, det er den helt karma, arre, krammer, det er den kyniske... Men det ligger hele tiden at balancere mellem det der, den varme dimension er det, ikke? og så den, kalkulerede relation, eller ja. dimension er det. Ikke? Ja. Men det er nok bare en præmis. Det, er, det tror jeg det er, for man kan udnytte alle de her principper ja. på øh, ubehagelige måder. Men, banke, men noget vi taler om i en af de tidligere episoder er, at hvis du er for overlagt og kalkuleret, så bliver det også. Ja, så kan folk jo godt lugte det. Regne ud. Og i hvert fald det er ikke bæredygtigt. Så kan det godt være, at du får den stilling i tre år, og så til gengæld så hader alle dig, og så ja. bliver du smidt ud på røv og ja. Albuer. Ikke? Øhm, men igen, bare husk. Start med bare at tænke over det der med, at det handler om at være generøs. Det er jo også det, de er i styrke i Borgerkontakt. Det, det er jo en generøs tanke at tænke. Jeg prøver lige at investere lidt mere i det her CPR-nummer. Og så sjovt nok, så får du bare alle de hardcore KPI'er på sagsbehandlingstid, klagetider, borgertilfredshed, øh, ja. tilfredshed. De stiger bare alle sammen. Altså, ja. det, det er næsten en, næsten en kliché, men det er meget tæt på at være en win-win. <laughs> for at du har ja, brugt ja, den ja. forfærdelige formulering. Ikke? Den sidste, for den synes jeg var sjov. Lige tag den med, så skal jeg nok stoppe med talestrøm. I, I den her episode. For den her, den er både kynisk, men også sådan, det synes jeg faktisk, man burde gøre lidt mere som ung person. Ja. Hvis nu man ikke har statikeruddannelsen, men man har CBS-uddannelsen, eller man er håndværker, eller whatever man nu måtte være. Der findes et genialt begreb inden hos McKinsey. Altså, de mm. er meget, meget onde konsulenter. Yes. Øh, klassisk. Spidsesko. <laughs> spidsesko, ja. Jeg tror, de er mere over New Balance og sådan noget. De har De har, de har ikke, de har ikke sluppet nuller. De har spidsesko på. <laughs> ja, de har spicesko. Sådan er det altid med dem. Ja. Øh, der havde de sådan et begreb, som jeg faktisk tror meget på... Øh, både som et kynisk karrieremove, men også i virkeligheden som en ret god måde at gøre det på. Nå, begrebet hedder manage upwards. Det vil sige, når du er ung person på arbejdsmarkedet, dit job, du har et job, det er at få din chef til at se godt ud. Mm. Nothing else. Så det vil sige, du sidder bare, hver gang du kommer ind, hvordan kan jeg gøre min chef for dem til at se bedre ud i den forhandling, de sidder i, i de rum, de sidder i, hvordan kan jeg få dem til at se bedre ud, hvor de kan gå tidligere at være sammen. Altså man, man, tænker, hvordan kan jeg hjælpe min chef fremad, ikke? Ja. Og nu er vi virkelig noget uden noget brown nosing her i Danmark, ikke? Oh, her er rigtig røvslikkeri og sådan ja. noget, ikke? Jeg vil bare sige en ting, det er, mange organisationer vil være mere effektive og skabe større resultater, hvis flere tænkte sådan. Og så bare helt basically på dit eget, det er det bedste karriere, du nogensinde kan. Altså, de, de kan jo sige... At man du, siger, det, man Stil du egen erfaring? Øh, pff, ikke så kalkuleret. Skulle du have det engang? Ja, ja, men jeg, vil, jeg, vil i hvert fald sige, at spekulere i, hvordan din chef kan få et bedre liv, mm. det æder med mig smart at gøre. Og, og da, det, det, tænker der jeg... så det... ser du også godt ud til den der lønforhandling, vi har talt om i det Det gør det, det jo. Ja. Du er uundværlig. Ja. altså, så er vi nemlig der, hvor vi skal slet ikke argumentere her. Jeg skal bare, chefen sidder bare og tænker, hvordan kan jeg holde fast i min eneste livlinje i mit liv, ja. der hjælper mig med alle mine problemer? Du kan nærmest få, hvad du vil have, ikke? Ja. Øhm, så du skubber chefen op. Der er måske nogen, der har set et, et super små klip med Obama, der florerede, som er præcis det her eksempel. Jeg sidder og sætter et blank ud her, så jeg ja, er hellere ja. komme med det. Ja. Obama, han sidder og bliver interviewet om, og det er lige før, vi skal lægge det i show notes, øhm, han bliver interviewet om, om han har nogle gode karriereråd til ja. unge mennesker. Og så siger han så på sin Obama-måde, som jeg jo desværre ikke helt kan gengive, så mm. det bliver lidt parafrasering, så siger han, jeg har mødt utrolig mange mennesker, som kan beskrive problemerne meget sofistikeret, og kan fortælle og redegøre for kompleksitet utrolig i fascinerende detaljer. What I'm looking for is someone who says, let me take care of that. Ikke? Jo. Det, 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 er det eneste, han leder efter. Det giver sådan bare en varm følelse med. Præcis. Han, han, har ikke brug for. Altså, han sidder deroppe, han har ikke brug for at forstå, hvor, hvor sindssygt svært det her er, og hvor sofistikeret Han har brug for en, der siger, Barack, den skal jeg nok tage den der. Ja. Bare glem det. Den ligger på mit bord, jeg skal nok vende tilbage. Ikke? Ja. Det, det er det, en chef leder efter i mange ja. af de her ja, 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 situationer. Der er så en masse ting, også i forhold til det, vi talte om i Jyttevejret tilbage i sommerskolen. Der er en masse omkring overmod mennesker, der siger, det skal jeg nok sørge for, og så får de en masse forfremmelser, men de løser ikke en skid. Mm. Og, altså, der er en masse ting, der ligger i det. Men tanken omkring det, synes jeg er interessant. Så som karrieremove, og der må man sgu gerne være lidt kynisk, hvis man er 24 år, og man lige kommer på arbejdsmarkedet. Mm. Prøv at tænke på, hvordan du får din chef til at se godt ud. Det er et virkelig godt råd. Det er et godt råd. Mm. Tak for det. Det vil jeg bruge for nu af. <laughs> det er alt for sent. Og skal vi ikke ellers sige, at vi har snakket om gaver? Det synes jeg i hvert fald, at vi skal. Tak for nu. Selv Vi ved. <laughs> det gør <vi> nok. <laughs>